kig Det her. var ret vildt, at jeg skal ikke. Jeg skal have de der kindertester. Hold ham her. Hej. Ja, han sagde noget, ikke? Hvad siger han? Han siger, jeg kan godt lide min storebror. Han snakker. Ja, Nå, jeg sagde ikke engang igen. Han smiler her på begge manden. Må jeg høre? ja, det kan du høre. Siger han. Se kuku. Hvad er der med ham? Ja, han har lidt ondt i maven måske. Der er ikke Han noget. Nej, snakker. der er ikke noget galt. Stille og roligt. Pas på hans hoved. Pas på hovedet. Stille og roligt, Elias. Du må ikke skubbe sådan der. Ja. Du skal tage ham. Skal jeg tage ham? Okay. Så låner jeg din telefon. Smart. Så kan jeg spille. Det ligner en anden der. Så kan jeg spille på din